Hvem fanden var det? Var det Paul Potts? Peter Slot? Nej, han render rundt ude på Ålsgårdscenteret og holder øje med, at alt går rigtigt til. Nå, det kunne også godt være ham der fra Esbjerg-revy. Hvad hedder han? Er det ikke noget med Silas eller sådan noget? Nå, ham? Nej, han er i Kalmar. Skal vi se at komme videre? Øj, hvor er der dejligt. Når solen skinner. Ja, man skal huske at handle lokalt.